Den her sag, den er en af de lidt mere spændende, synes jeg stadigvæk. Jeg vågner ved at høre en rigtig mærkelig summen uden for huset. På en vis afstand lyder det, og vi har alle døre og vinduer er lukket, og det er en meget høj brummende lyd. Klokken er cirka 4:10, da jeg kigger på uret. Og da det har stået på i en kvarter 20 minutter, så tænker jeg, det må jeg altså lige op og have vidsthed for, hvad det her er. Fordi jeg kunne høre, at det var hverken en flyvemaskine eller en helikopter. Det var noget helt andet. Så går jeg ud og i køkkenet og læner på patienten sådan, og kigger ud, og så hovsa. Der svæver der sådan en kæmpe rund tingest med meget lysende hvide lygter og blinkende røde lygter. Og den bliver ved med at hænge ude for enden af huset i et godt stykke tid. Det var over for enden af den blok, helt ude ved gavlen, og helt oppe i taghøjde, at den stod og svævede. Efter et godt stykke tid, så fløj den bag om huset, og helt hen, og så ned langs på det andet hus. Lige mellem de to bygninger her? Så mellem de to bygninger kunne jeg se den igen, ned igennem, okay. Og så forsvandt den ned mod vandet. Og så forsvandt både lys og lyd fuldstændig. Nu sagde du, at det ligner sådan en kæmpe rund maskine. Ja, altså, hvor stor vil du sådan anslå? Ja, altså, hvis jeg umiddelbart skulle beskrive det, så er det sådan en armsbredde, altså 1 meter i diameter eller noget den ret, og sådan rund, meget rund den vej, og sådan lidt mere flad, sådan, og så med alle de der voldsomme, stærke lygter. Kan du se noget, der sådan bevæger sig på den? Nej. Okay. Ja, du tænker på noget, der måske kører rundt eller noget. Ja, nej, det kunne jeg ikke. Hvad tror du selv, det kan have været, hvis du bare sådan skal lege med tanken? Fra en fremmed planet. Jeg skulle ned og se, hvordan vi havde det her. Jeg ved det ikke. Men tror du på det? Altså, tror du, det kan have været det? Jamen, jeg kan jo ikke forestille mig andet. Hvad skulle det ellers være, der drøner rundt på den måde? Det kan jeg ikke forestille mig andet. Okay, så natten til mandag, den 24. september 2012, ser Jytte Nærløe altså en flyvende maskine, som hun mener kunne være for det ydre rum. Der vil helt sikkert være nogen, der ryster på hovedet af den konklusion, og måske endda mistænker hende for at være lidt skør for overhovedet at tænke på den måde. Men efter at lære hende at kende, er det mit indtryk, at hun er en helt almindelig, rationel, voksen kvinde, der bare har haft en meget mærkelig oplevelse. En oplevelse, som der ikke lige med det samme fandtes en god forklaring på. Og jo, det er der stadig usædvanligt at konkludere på en oplevelse som den her, at det må have været et rumskib. Men faktisk er der rigtig mange mennesker, der har haft en oplevelse af at se noget på himlen, som de ikke har set før. Et fremmed objekt, der indtil de får en anden forklaring, forbliver per definition et uidentificeret flyvende objekt, altså en UFO. Og mange tror sig på, at de kan have set et rumskib. Skandinavisk UFO-information har eksisteret siden 1957, og de har modtaget mere end 15.000 observationer. Og desuden så var Jytte Nærløe ikke den eneste, som så den her tingest på himlen. Der var nemlig en anden kvinde, en som Jytte Nærløe ikke kender, som boede et andet sted i Espergærde, og hun oplevede det helt samme. Og hun nåede at tage det her billede, som Skandinavisk UFO-information har undersøgt. Ole Henningsen har været med i SOFOI siden 1959. I dag er han foreningens fotoekspert, og han har undersøgt mere end 700 UFO-relaterede fotosager. Ja, den her sag, den er en af de lidt mere spændende, synes jeg stadigvæk. Det første, vi gjorde, det var selvfølgelig at lave forstørrelser. Og på forstørrelserne, der ser man en hel masse lysende streger og noget, som er i gullige farver, og så noget rødt og noget grønt. Den der lysende streg, den har samme form som den her lysende streg heroppe. Og så er der en anden gul lysende streg her, som har den samme form som den her lidt svagere lysende streg hernede. Der er noget, der meget stærkt tyder på, at kameraet har været bevæget, eller at objektet har været i bevægelse. Så kan man slå op i kameraets data, og så kan man se, at det er taget på 1 sekund. Og når man håndholder et kamera i 1 sekund,
så kommer man uvilkårligt til at bevæge kameraet, og så kommer der lysende streger frem. Det jeg så har gjort som et forsøg, det er at sige, der er nogle lysende punkter i de streger. Sådan en streg som den her, den har det mest lysende punkt der. Det mest lysende punkt, det er det tidspunkt, hvor kameraet egentlig har stået mest stille i hånden inden for det sekund. Så får man sådan et billede frem, som vi har her, hvor det kun er de mest lysende punkter, der ses. Det siger jo ikke rigtig noget om, hvad det var. Men det siger i hvert fald noget om, at et eller andet var der jo helt konkret. Ole Henningsen har flere bud på, hvad det kunne have været, Jytte Nærløs så. Det vender jeg tilbage til om et øjeblik. Hele snakken om UFO'er og snakken om, hvorvidt vi er blevet besøgt af rumskibe fra det ydre rum, er blusset op hen over sommeren i 2021. Og det skyldes især en række opsigtsvækkende videoer, som for nogle år siden blev lækket fra Pentagons arkiv. I 2020 offentliggjorde Pentagon videoerne selv, og i den forbindelse bekræftede de, at videoerne var ægte. Efterfølgende blev der varslet en ny undersøgelse af militærets UFO-observationer, som førte til en ret vild konklusion. Det amerikanske forsvarsministerium kan ikke afvise, at rumvæsener har fløjet rundt her ved jorden. De 3 videosekvenser, som har vakt opsigt, er FLIR, Gimbal og Go Fast, som er blevet optaget af jagerfly i den amerikanske flåde. Observatørerne har lagt mærke til, at objekterne på billederne bevæger sig på en måde, som er ugenkendelig. De bevæger sig ufatteligt hurtigt og usædvanligt, uden synlige vinger og accelererer uden synlig udstødning. Der har vi. Major Carsten Marup er chef for Center for Luftoperationer ved Forsvarsakademiet og er ekspert i militær flyteknologi. Han har set nærmere på de nu bekræftede videosekvenser. Min konklusion er, at der flyver noget, som vi ved, hvad er. Og det er noget teknologi, som vi ikke umiddelbart kender til. Sommerens Pentagon-rapport efterlader 143 ud af 144 registrerede luftfænomener uden en forklaring. For now, the search continues. Det efterlader også en næsten målløs og næsten uvilkårligt med en større tro på, at rumskibe flyver rundt omkring her på jorden. Not only do we have the report, but we have high-level officials who have come forward and said this is real, we don't know what it is. Med mindre man er Suføj. Mit navn er Tuke Havnstrup, og jeg har været med i Skandinavisk UFO-information siden 1990-89, tror jeg det er. Der skal faktisk meget mere til at ændre deres opfattelse af UFO-fænomenerne. Efter flere års undersøgelser er de meget skeptiske over for tanken om, at der skulle flyve rumskibe omkring. De der 140 sager, som de ikke kunne forklare, kun en af sagerne, de kunne forklare, det siger mig en ting, og det er, at de har ikke undersøgt de sager særlig grundigt. Altså det skriver de også, hvis man lærerlæser det, så skriver de bare, at de har ikke kunne forklare dem. De siger, at det er værd at undersøge nærmere. De her videoer, det bliver ofte fremhævet gang på gang. Jamen, de er taget af eksperter, de er undersøgt af eksperter osv. Nej, de er ikke. De er taget af, for eksempel af jægerpiloter. De er eksperter i at flyve en flyvemaskine. Så jeg savner egentlig, at man med de der optagelser, at man siger, her er pilotens rapport, her er teknikernes rapport, som har med de her ting at gøre. Her er andre ting, som er blevet undersøgt. Hvis du spørger mig, om UFO'erne er besøg ude for det ydre rum, så siger jeg nej, fordi at det viser vores materiale, at det er det ikke. Fordi vi kan simpelthen pege på, at der er mange andre forklaringer, der giver mere mening. Med det vender vi tilbage til Jytte Nærløs oplevelse og spørgsmålet om, hvad hun har set. Er det her ved det her billede, at din undersøgelse stopper? Det er det sådan set i øjeblikket. Når jeg siger i øjeblikket, så er det fordi, havde det været i dag, vi havde fået sådan en sag ind som denne her, så var vi straks gået på Flight Radar 24 for eksempel og set, hvad har der været af fly i området. Har der for eksempel været en hospitalshelikopter eller sådan nogle ting. Eller vi kunne have taget fat i selve boligselskabet deroppe og sagt, har I haft en drone ude og flyve og kigge efter lækager i fjernvarmen og sådan nogle ting. Men det var ikke noget, som vi kunne og gjorde i 2012. Nu nævnte du selv det her med, at der har været droner, som har fløjet og scannet for lækage i fjernvarmenetværket. Vi har selv dækket den slags nyheder på TV2 Løje og kan se, at det var i 2016, at HOFOR startede med den her slags flyvninger. Hvad er det, der fortæller dig, at det alligevel kan have været en drone? Den her sag ligger jo 4 år før det. Det er sådan, at det der med at flyve med droner, det er noget, amatører har gjort i mange år. Og jeg kender flere af amatører, som har lavet deres egne droner. Og de er selvfølgelig også med lys på og så videre, fordi det skal også se ud af noget. Så selvom de måske ikke har haft tilladelse til at flyve med dem, så fandtes der droner tilbage i 2012.
Sagen fra Espergærde ender umiddelbart her. Men den undersøgelse, som Sophøj har lavet, har Jytte ikke set. Og hun har ikke hørt deres bud på, hvad det kunne være, hun havde oplevet. Derfor har vi taget tilbage til Espergærde for at vise det hele til Jytte og høre, hvad hun siger til det. Så fandtes der droner tilbage i 2012. Jamen, jeg tænker, der var jo ikke nogen propel, som en helikopter har. Og nu ved jeg ikke så meget om droner, men findes de virkelig i så store størrelser? Det var jo meget stort, men det ved han muligvis mere om, end jeg gør. Er der noget i fotografiet, som du så, som man ikke kan se? Jeg kunne jo tydeligt se faconen på den, og den kan man jo ikke se på det billede. Lysene er jo gode nok, men jeg mangler jo stadigvæk selve faconen på den, som jeg husker det. Den store metalagtige genstand. Og hvor efterlader det dig nu? Fordi jeg tror, at det her det er det tætteste, vi kan komme på en forklaring på det, du har oplevet. Jeg må bare vente til næste gang, der kommer sådan en lyd, så må jeg jo tage kameraet med ud og tage et billede. Men jeg tror ikke, jeg kommer til at opleve det mere. Efterlader det stadig dig et sted, hvor du tænker, jeg synes ikke, jeg er kommet nærmere en forklaring, og det kan stadig godt være noget helt andet, noget helt tredje, noget fra det ydre rum? Jamen, jeg tror stadig, at det har været en UFO. Med den form, den havde. Det tror jeg. Langt de fleste, omkring 90% af de observationer, som Sophøj modtager, bliver der fundet en naturlig og jordnær forklaring på. Det har nogle gange været Elon Musks Starlink-satellitter. Det har nogle gange været varmluftballoner, og det har nogle gange været planeter eller stjerner, der løste ekstra kraftigt op. Pentagon regner i øvrigt også med, at deres sidste 143 sager ved en nærmere undersøgelse vil falde i 1 ud af 5 kategorier, uden at der er nogen af dem, der refererer til aliens eller rumskibe. En mulighed er, at det er kinesisk eller russisk teknologi. Hvis du ved noget, eller kender nogen, der kunne vide noget, som kan hjælpe med opklaring af, hvad det var, Jytte Nærløse så skriv til den mail, der står i beskrivelsen. Tak fordi du så med. Vi har mange andre videoer på kanalen, f.eks. den her, der handler om, at nye EU-regler for tatoveringsblæk gør, at tatovører i fremtiden ikke kan bruge blå og grønne farver. Vi spørger, om EU er overforsigtige, eller om der er grund til at være bange for blækket.